Da vi forlod det forrige århundrede, var der 13 bryghuse tilbage i Danmark. Du er jo en mand, der laver statistik med sådan noget. Hvor meget er vi nu oppe på? Uha, det er svært at følge med. Ja. Altså, jeg vil gætte på, at vi er noget lignende om 175 bryggerier pt. Du er milkineser. De kan da ikke alle sammen have deres eget bryghus og brygudstyr, hva'? Ej, der er en 40-50 stykker, som vi kalder kontraktbrygger eller fantombryggerier, som får brygget deres øl på andre bryggerier, hvor der er ekstra kapacitet. Der er rivende udvikling i gang inden for ølkulturen. Carsten Bertelsen for denne gang besøger Rune Madsen, redaktør på Ølentusiasten, i 50 øl, du skal smage, før du dør. Læskende lagerøl her på DK4 anden pinsedag. Ja, den er jo skøn at se på.